Her skal det handle om film, om virkeligheden og om historie. Men det skal også handle om fortiden. Det er nemlig vigtigt at forstå som udgangspunkt, før man kan tale om film, virkelighed og historie, at der er forskel på fortid og på historie. Fortiden, det er noget, der er væk og borte. Vi kan ikke nå tilbage til den, og vi kan heller ikke genskabe den. Noget, der er karakteristisk ved fortiden, det er, at den så at sige forsvinder hele tiden. Nutiden bliver til fortid, og fortiden kan vi ikke direkte røre ved. Til gengæld så kan vi lave fortællinger om fortiden, og vi kan fortælle om fortiden. Og det er på den måde, vi kan prøve på at levende gøre fortiden igen, og det er det, vi mener med historie. Historie er altså på sin vis fortælling om fortiden. Historie er sprog. Fortiden var virkelig, men historie er det sprog, vi bruger til at beskrive fortiden. Og det er vigtigt at forstå, når man skal kigge på, hvordan film de omgås med historie og med fortiden. For historie kan selvfølgelig præsenteres på rigtig mange forskellige måder. Helt typisk kan man have en historiker eller en historielærer, der fortæller en noget om fortiden gennem historie. Men det kan også være historie, som skrives i en bog. Det kan være historie, som vi møder den på museer eller på udstillinger. Og endelig så kan det også være mange andre ting, men det vi skal snakke om her, nemlig historie, som den bliver vist i film og til dels også på tv-serier. Eller rettere sagt film og tv-serier, der opfinder en historie, altså ikke dokumentarfilm, men spillefilm og dramatiske tv-serier. Men her der snakker vi om det helt grundlæggende, og derfor skal vi også lige vende tilbage på og se, hvordan film egentlig blev til, og hvad en film i virkeligheden er. Og derfor bliver vi nødt til at gå helt tilbage til billeder og fotografier. De første fotografier blev taget tilbage i midten af 1800-tallet, det vil sige for over 150 år siden. Før dengang kunne man kun gengive noget ved at tegne det, ved at male det eller ved at dekorere det på anden vis. Men i midten af 1800-tallet, eller i første halvdel af 1800-tallet, fik man mulighed for at optage fotografier. Et fotografi er i virkeligheden bare, at man opfandt en teknologi, der kunne få lyset ude fra virkeligheden til at sætte mærker på en plade, man så senere kunne printe ned på et stykke papir. Så lyset lavede altså igennem det her apparat, fotografiapparatet, et aftryk på et stykke papir, som så blev til fotografiet. Fordi at det krævede noget virkeligt, før man kunne lave et fotografi, og fordi at det blev lavet med en maskine, jamen så fik man hurtigt en opfattelse af, at fotografiet var noget mere virkeligt, var noget mere ægte, viste virkeligheden på mere ægte vis, end tegningen eller billedet gjorde. Her kan vi se et eksempel på, hvordan man fremstillede en soldat fra den amerikanske borgerkrig fra 1861 til 1864. På den ene side har vi en farvelagt tegning af en soldat fra den gang, på den anden side har vi et fotografi. Og allerede her kan vi måske også se, at selvom vi altid mener, at fotografiet er virkeligere, jamen så selvom tegningen er en tegning, og den person måske i virkeligheden aldrig har stået i den her positur, så giver tegningen faktisk et bedre billede af, hvordan soldater så ud dengang. Men alligevel har vi ubevidst en tendens til at synes, at fotografiet er mere virkelighedstro. Når man havde lavet et fotografi, fotografiteknologien, så var der ikke så langt videre til egentlig at lave film. Fordi hvis vi kigger på det sådan helt ned grundlæggende, så er en film ikke andet end en serie af billeder, der vises hurtigt i rækkefølge med noget lydspor, noget musik, noget tale, noget samtale til. En film er altså bare en lang række enkeltfotografier, der bliver afspillet hurtigt efter hinanden, og hvor at personerne på fotografiet har rykket sig en lille smule, og hvor man har lagt noget lyd ned på bagefter. Det er sådan set også virkelig i dag, hvor vi ikke mere bruger filmstriber, men hvor vi primært ser film digitalt. I grundlaget er det stadigvæk bare en billedserie, vi ser med lyd til. Men alligevel, selvom vi godt kan fortælle os selv, at det bare er en billedserie med lyd til, så har vi altså på grund af vores tiltro til fotografiet overført den tiltro til filmene, og derfor også nogle gange en tendens eller en opfattelse af, at når vi ser fjernsyn eller vi ser film, jamen så ser vi noget, der er virkeligt. Det prøver vi at illustrere med det her billede, hvor fjernsynet sådan set egentlig bare ophæver sig selv og bliver til et vindue ind i virkeligheden. Vi kan nemlig rigtig godt lide at forestille os, at hvis vi har set noget på tv, hvis vi har set noget, der er optaget, jamen så har vi også set noget virkeligt. Der må være noget virkeligt inde bagved. Og i sin vis har vi jo også set noget virkeligt. Vi ser jo virkelige billeder.
Men det betyder ikke, at man skal tro, at fotografier og film, de ikke i lige så høj grad som malerier og tegninger, er noget, der er konstrueret på en bestemt måde med det henblik at give os et bestemt indtryk. Det kan vi se på, hvis vi ser på et eksempel på, hvordan nogle historiefilm de bliver til. Så kan vi se, hvor meget en film egentlig er konstrueret i sit ophav. Her er det et billede af, fra filmen, krigsfilmen Saving Private Ryan, som handler om invasionen i Normandiet i 1944. En meget berømt film, som er blevet kaldt en af de mest realistiske krigsfilm, der nogensinde er lavet. Som vi kunne se her i filmklippet, så ser vi en meget dramatisk gengivelse af os, som kan få os selv til at få ideen om, at nu har vi faktisk set, hvordan det var, og hvor frygteligt det var at være i krig. Og selvfølgelig var det også frygteligt at være i krig, og der har også været krigsveteraner fra den her gang, der har sagt, at det er den mest realistiske gengivelse af, hvad de var udsat for, de nogensinde har set. Det er jo et sjovt noget at tænke over, fordi det de siger er, at når de ser de her billeder, så kan de huske krigen. Men de veteraner kan jo ikke vide noget om vi i dag, som ikke har været i krig, egentlig tænker de samme ting, når vi ser de her billeder. På samme måde kan man også hurtigt kigge på sådan et filmklip og så sige, jamen hvad betyder det? Ser vi noget, der er virkeligt her? Det er jo ikke sådan, at vi står et bestemt sted. Hvis vi prøver at forestille os, at det var en person, der skulle se de her billeder, så skulle vedkommende jo hoppe rundt for de forskellige positioner hele tiden. Og for eksempel på det billede her, så skulle man ligge lige foran helten og kigge ham direkte ind i ansigtet. Hvilket ikke ville være særlig hensigtsmæssigt, for så ville man ligge med ryggen til de tyske soldater og kunne nemt blive skudt i nakken. Og vi ville jo heller aldrig opleve, hvordan det var at være i krig, bare fordi vi ser en film. Vi kan også lægge mærke til underlægningsmusikken. Lige pludselig bliver der helt stille. Og det giver os ligesom den her idens om, hvad der foregår inde i hans hoved. Men igen er det jo ikke en ægte gengivelse af, hvad der foregår inde i hans hoved. Det er nogle tricks, man bruger for, at vi skal tænke, at vi ved, hvad der foregår inde i hans hoved. Og vi kan se det på billedet her også, hvor vi kan se en optagelse fra scenen, hvor instruktøren jo instruerer helten i, hvordan han skal kigge ind i kameraet på den anden måde. Altså her, hvor de er optaget ved at optage den scene, vi lige har set. Og hvor vi også får indtryk af, hvor meget der egentlig foregår udenom. Hvis man nogensinde har set billedet fra et filmoptagelsessituation, eller selv har været der, så vil man kunne se, hvor meget der egentlig skal bygges op, hvor meget der egentlig skal konstrueres for at vise den virkelighed, filmen påstår, at den viser os. Vi kan også tage et andet eksempel her, der er fra filmen Braveheart, hvor Mel Gibson spiller en drabelig skotsk kriger. Og også se her, hvordan, når vi skal have det her drabelige billede af den her drabelige soldat, hvordan vi må placere kamera og hvordan vi må placere statister på alle mulige forskellige måder, for at kunne lave lige præcis det rigtige billede, lige præcis den vinkel på fotografiet, som gerne skulle overbevise seerne om, at det her det er en frygtelig drabelig kriger. Og det vi hurtigt kan se med det her, det er, at kameraet i hvert fald ikke spiller den her rolle som noget, der bare står i et hjørne og optager en virkelighed. Et kamera brugt af en god filminstruktør, er i høj grad hans redskab til at konstruere noget, som på sin vis ikke er mere ægte, end når en maler han maler et historisk maleri. Og det er det, man skal være opmærksom på, når man snakker om forholdet mellem film og historie og fortid. Filmen, og vi snakker jo tit om film de er historisk korrekte, eller film ikke er historisk korrekte, men det man må bare slå fast, det er, at filmen er en konstruktion. Filmen er et kunstværk, der er skabt af en instruktør og en masse filmfolk på en helt bestemt måde for at sætte os i en bestemt stemning. Det er ikke en gengivelse af virkeligheden. Det er på samme måde som et maleri, en subjektiv eller en personlig tolkning af de ting, der skete dengang. Også selvom der er billeder, og også selvom der er forskelligt udstyr, der skal være i orden. Så selvom vi nogle gange kommer til at tænke på, at filmen den rekonstruerer virkeligheden, altså at den genopbygger fortiden, så skal vi bare være klar over, at filmen på ingen måde kan genopbygge fortiden. Det kan den lige så lidt som et historieforedrag eller en historiebog. Fortiden kan ikke genskabes, men vi kan fortælle historie om den. Filmen gør det på sin bestemte måde, og det der er serien ved filmen, som vi har været inde på her, det er, at filmen har en tendens til at bilde os ind, at den har genskabt fortiden. Men det er meget vigtigt at forstå, at det har den i virkeligheden ikke, men derfor kan vi selvfølgelig godt lære noget af den alligevel. Det billede, I kan se her, det er et billede af en berømt kunstmaler, en surrealist, der malede det her billede og gav det titlen "Dette er ikke nogen pibe". Det lyder selvfølgelig fjollet, fordi enhver kan se, at det her det er en pibe, men prøv at tænke, hvis I så det her maleri,
og I blev bedt om at tage pipen, stoppe den med tobak og tænde den, så blev I selvfølgelig blive udfordret, fordi pointen er selvfølgelig her, at det her netop ikke er en pipe. Det her er et billede af en pipe. Og på det samme måde kan man også sige, at det forholder sig med film og fortiden. Film er ikke fortiden. Film er et forsøg på at skabe en spændende historie om fortiden. Men det er altid en historie, og det er altid noget, som nogen har konstrueret med det formål at fortælle os en meget medrivende og spændende historie, som kan være spændende at se på, men ikke nødvendigvis har så meget at gøre med hverken fortid eller med historie.